Ja. Ja, men lad os få startet videoen på den rigtige måde her. Det går ikke, at vi bare starter videoen. Og action. God dag igen, og velkommen til Monko TV. Jeg er John Olsen. Det er lørdag aften, klokken 7:45, der er det ved at blive mørkt. Men fordi jeg optager video, jeg vil lige få lidt mere lys ind. For det her kamera er ikke særlig godt i mørk. Og det er simpelthen en takkevideo. Men lad os lige se, det er lige ved at være mørk. Så 7:45. Ja, og jeg har mine guldlæsbriller på. Jeg vil lige skifte. Ja, det er sådan en takke-video. Jeg har lige uploadet noget Space Engineers. Jeg vil lige lukke den der browser ned og lige starte en frisk. Fordi det er en takke-video. Ja, skulle selvfølgelig have åbnet den der. Ja, jeg tænker ikke altid lige over, hvad jeg skal optage. Ja, men det er fordi, jeg godt lige vil full screen. Men vi er simpelthen nået op på 7.544. Det er rigtig mange. Så tak til jeres sidste par hundrede. Vi er simpelthen røget over 7.500. Det er rigtig mange. Ja, det er 1. september. Jeg tror lige først og fremmest, jeg lige vil rette mit kamera, fordi jeg har optaget det her spil. Ja, jeg har lige spillet det der Space Engineers spil, men der kom 2 fra min Steam Friendlist og trøjlede og ødelagde min base, så dem har jeg selvfølgelig blokeret. Og nu har jeg startet på en nyt map. Jeg har lige spillet 1 time. Og jeg kan lige lukke det her ned her. Klæder mig, det er Monko TV, det bliver rystet af muligt. Jeg vil bare lige lukke det her ned nu, så får det her sluttet. Jeg skulle nok lige have gjort mig mere klar. Exit to Windows. Yes. Jeg må lige lukke det her ned og skrue lidt ned for lyden her. Ja. Men der kom simpelthen 2 fra min Steam Friendlist, fordi den server på det der Space Engineer Games, det kan, man kan sætte det til dem på en Steamlist, der har mulighed for at komme. Ja, der kom altså 2, men det var også bare 2 dårlige venner på Steam. Jeg ved som sagt ikke, hvem der er mest, der apply me. De spørger efter at blive på, komme på venlæst Steam, og jeg ved ikke, hvem der er. Så jeg tror, jeg skal være langt mere forsigtig, hvem jeg tager på. Ja, det skulle måske lige skrive til mig inden. Jeg tror godt, man kan skrive til folk, som man ikke har på sin venliste. Jeg tror, man skal vente, og så lige der er lidt kommunikation. Ja, jeg tror ikke bare, man skal putte alle på som YouTuber og gamer. Jeg tror ikke bare, man skal putte alle på. Ja, det her kamera, det står altså ikke ordentligt. Ja, men 7.544. Og ja, ved du, jeg tror lige, bare lige for at få lidt privatliv, jeg tror lige, jeg vil rulle det her ned her. Og lige låse igen her. Ja, det klager lige, det er sådan lidt rodevidt. Det er altså Monko TV. Og det er bare sådan en aftenvideo her. Jeg kan lige rulle lidt til her. Folk kan jo klo lige ind i min stue her. Jeg ligger og sover herinde i hjørnet. Nej, men det er... Det ser bare så mærkeligt ud, som vinklen er helt forkert. Ja, det ved jeg ikke. Det er fordi, jeg har rykket på mit kamera lidt ned, fordi jeg har optaget på skærmen. Ja, men jeg håber, det er 1. september i dag. Og jeg har selvfølgelig min
min regning bliver trukket mandag morgen. Jeg går og venter på min regning. Jeg har en masse penge klar til min husleje og de der afdrag med alle de der åndssvage online-lån, jeg har. Jeg bliver simpelthen nødt til at betale de afdrag, eller går der fuldkommen kage i det. Ja, så det er altså resten af livet, hvis jeg ikke betaler nu. De næste mange måneder, så er det resten af mit liv, jeg kommer til. Jeg er 52 meget snart. Så jeg kan ikke bare stå i Ribers næste 10-15 år, eller 20, så er mit liv altså gået, så det gider jeg så ikke. Men jeg venter altså på mandag, og der kommer ikke til at ske. Hvad kommer der så til at ske i løbet af september på Monko TV? Der kommer op X'en, kan du sige. Jeg håber, at mit antal subscriber, det kravler op stille og roligt, så det er ikke urealistisk, men det stiger med det er op på 7.500 nu. Og der er jo 28 dage, så er det faktisk, hvis der er 75 om dagen. Hvis jeg kunne få mellem 75 og 100 subscriber hver eneste dag frem til 1. oktober, så er det faktisk ikke urealistisk, at vi kommer op på de små 10.000. Så jeg håber på som form for trøstepræmie oven alt det råd med mine penge og hvordan det lever. Jeg håber, at mine subscriber de stille og roligt kravler op mod de 10.000. Det synes jeg vil være super flot. Ja, hvis jeg skulle have nogen fremtid som en eller anden slags dansk YouTuber, så kræver det altså, at man har rigtig, rigtig, rigtig mange subscriber. Det man skal jo bedre ikke, at man skal have måske over 20.000 subscriber. Ja, skal man bare have få tusind visninger på sin videoer hver gang, så tror jeg, at man skal op på langt over 20.000. Så, men det kan jo også ind på, hvad for noget man optager mit video, og ikke sådan lige det mest spændende, det er jeg godt klar over der. Så jeg er altså også en ældre mand på snart 52 år. Og mit liv er jo også sat totalt tilbage nu af alt det der gæld. Det vil tage mig sygt langt. Det er jo 3 år nu, jeg har været rundt. Og jeg har ikke penge til noget som helst nu. Så der er så lidt svært. Jeg har sådan lidt oddsene imod mig. Men jeg er super glad for. Selvfølgelig er jeg glad for at få så mange subscriber. Jeg har været rigtig heldig. Og jeg vil også takke de store danske YouTuber, som har hjulpet mig på vej. Ja, ikke for at sidde og nævne alt det nu. Så, men jeg håber, at mit antal... Jeg vil selvfølgelig fortsætte med, selvom der absolut ingenting sker. Jeg der følger mig, I ved godt, der ikke rigtig sker så meget. Jeg stopper om morgenen, og så bader jeg rundt, og så går jeg i seng igen, og så står jeg op dagen efter. Så der sker ikke så meget lige nu, det gør der ikke, men fakt er, at jeg er stoppet med at ryge smøg, og jeg har ikke de der drukture mere. Så noget godt er der jo sket, og jeg kommer jo hver eneste måned, går min gæld jo ned, så min gæld går altså ikke op, det går altså ned hver måned, men det går altså ikke så hurtigt, fordi der løber jo en masse renter på. Selvom jeg betaler nu måske 6.400, så er de, ja, så er de 2.400, det kan være rene renter, jeg betaler. Så jeg betaler jo over det kæmpe bunke renter. Så det går altså langsomt med at få lånet ned. Ja, men det glædelige er også, det er, når vi når frem til, ja, først og fremmest er huslejen jo hverken betalt eller noget som helst. Altså, vi skal lige frem. Det er altså lørdag aften nu, og der kan jeg så godt, jeg er også selvfølgelig ikke på vej i byen nu, og jeg skal ikke ud og drikke fad eller noget som helst. Jeg bliver hjemme nu, og ja, når den her video er færdig, så hopper jeg i seng og ser Netflix. Så, og jeg bliver hjemme i morgen søndag, der skal slet ikke ske noget som helst. Og så når vi frem til mandag, så har jeg jo betalt min husleje, så vil jeg simpelthen tage en dag ad gangen, til vi kommer til, til oktober. Så når jeg har så mange subscriber, som jeg har nu, jeg vil da simpelthen bare lægge en video op, eller to om dagen. Hvorfor ikke, det tager jeg. Jeg er vant til at lige lave en video. Og jeg vil indtage noget mere tegneserie. Ja, jeg har fået det der Space Engineer spil, men jeg har så mega problemer i det spil, fordi det er, jeg kan ikke rigtig finde ud af det, men jeg skal bruge vildt meget tid bare til at futte rundt og prøve nogle forskellige maps og ting. Det tror jeg simpelthen, det jeg skal gøre, indtil jeg forstår, hvordan man bygger og kommer lidt ind i spillet.
Ja, jeg havde desværre et dårligt oplevelse anden gang. Jeg var online i det spil, og så kom der to med venner på min friendlist og begyndte at smadre min base og trolde. Det var jeg selvfølgelig blokeret. Også. Ja, det vil jeg selvfølgelig gøre. Er der nogen, der kommer ind i mit spil og bare ødelægger, så klar, så er man selvfølgelig ikke venner med mig, så bliver jeg selvfølgelig nødt til at slette de mennesker. Men jeg håber en god lørdag aften, og jeg håber, ja, skal vi ikke bare lave den under 10? Jeg håber, jeg kommer op på 10.000 subscriber 1. oktober. Og tak til alle for at subscribe. Jeg vil simpelthen holde den på 10 minutter.